Nu hvor vi har installeret robotten, kan vi begynde at installere vores smart app. I det her tilfælde bruger vi en Android-telefon, så der går vi ind i Play-butikken, og vi går ind og vælger vores Gardena smart app. Og den downloader vi. Og når den nu er downloadet, så går vi ind og åbner den. Hvis du allerede har en smart konto, kan du logge på her. Ellers kan du oprette en konto ved at trykke tilmeld dig. Nu har vi fået tilmeldt os og logget ind på selve appen. Og det næste vi skal gøre her, som appen viser os, det er at vi skal tilslutte gatewayen. Så det vi skal gøre nu, er rent faktisk at scanne gatewayens QR-kode, som findes på bagsiden af selve gatewayen. Som appen viser, skal vi nu scanne den lille QR-kode, altså ikke Apple HomeKit QR-koden, men den lille QR-kode. Nu har vi scannet QR-koden, og vi kan gå videre. Appen spørger, om man ønsker at beholde LAN-forbindelsen, det vil sige kabeltilslutning til Wi-Fi-routeren, eller man ønsker at fortsætte via Wi-Fi. I det her tilfælde der fortsætter vi via LAN, da det er den anbefalede måde at gøre det på. Når vi skal tilslutte robotten til appen, er det vigtigt, at vi får oprettet parringstilstanden i selve robotten ved at trykke på menu og gå ind i tulipanen, som er symbolet for smartsystemet. Her skal vi taste vores pinkode igen og trykke for, at vi ønsker at parre robotten med vores app. Når vi har parringskoden for selve robotten, kan vi gå videre i selve appen. Her spørger appen, om vi ønsker at tilføje en enhed, og det gør vi, så vi trykker tilføj enhed. Her har vi en hel række af forskellige muligheder for at tilslutte enheder, og den vi naturligvis skal vælge i vores tilfælde, da det er en Sileno Life, er det punkt, der hedder Sileno City eller Sileno Life. Selve appen fortæller dig, hvordan du skal gennemgå tingene. Vi har kørt opstarten igennem på selve robotten, så vi trykker egentlig bare i hele vejen igennem. Som vi kan se her, er det en meget udførlig vejledning, der er vist. Nu hvor vi er kommet til enden af selve vejledningen, så søger den efter robotten, og vi kan se, at den allerede har fundet den. Så vi trykker egentlig bare på plæneklipper for at tilslutte. Nu siger appen, at robotten er tilsluttet, så vi kan gå videre. Appen fortæller, at der er en opdatering klar til selve smartsystemet, og det anbefales, at opdateringen køres igennem til selve smartsystemet, og det kan man gøre via telefonen her. Første gang robotten skal sættes i gang, skal vi sætte den i gang på selve robotten, og derefter er app og robot klar til brug.